Niels Lind, hvad er det, der sker her i, i Visandehallen lige nu? Ja, vi er fra Røgklit Havn, hernede med 10 kajakker, hvor vi øver forskellige øvelser med at komme op i kajakken igen. Og det foregår enten ved en selvredning eller ved en makkerredning. Selvredning, det siger sig selv, der er man én mand om det, og makkerredning, det er to mand. Og der hjælpes de an med at få makkeren op igen og få kajakken tømt osv. Vi må jo også lige sige, at herude i Hvide Sande er vi blevet en fantastisk godt modtaget. Vi har alle tider samarbejdet med Hvide Sande svømmehal, og det er vi meget taknemmelige for. Det er nu tredje sæson, vi er hernede, og vi er her fire gange om året, sådan cirka. Og det kører simpelthen, som I også kan se. Skal vi prøve til? Ja. Så drej.